Det var så, hvad jeg havde tænkt mig at sige, som kommer nu. Det er blevet mig pålagt at byde denne store forsamling velkommen til folkefesten her på Mosbjerg. Og det er en ære at befinde sig på et så historisk sted. Ikke langt herfra, på Alken Enge, er der udgravet hundredvis af skeletter efter krigere, som huserede her på egnen for 2.000 år siden. Det er tydeligt, at der har været en del uenighed om, hvem der skulle sidde ved bordenden her i Østjylland. Hvem de var, hvor de kom fra, ved vi ikke. Men af skeletterne kan vi se, at datidens debatkultur ikke just var præget af tolerance, respekt for indvandrere og asylansøgere. Der var heller ikke meget plads til feminisme, og af talerlisten i dag kan jeg se, at det er der heller ikke her. I dag står vi i en anden situation. Vi befinder os i tolerancens og respektens tidsalder. Og jeg håber, at dette folkeopbud vil udvise respekt for, at man lytter til de talere, som jeg om lidt skal introducere, i pæn ro og orden. Selvom der, så vidt jeg er orienteret, må drikkes alkohol under foredragen. Og dette er jo et folkeligt møde. Og det glæder mig at se, at så mange lokale landbrugere, forkale og malkepiger er kommet til stede, for ikke at tale om søens folk. De skal nu om lidt påhøre en række komplicerede udredninger. Og hvis der er noget, som disse folkelige kræfter ikke forstår, så kan de jo spørge talerne bagefter, for eksempel over ved baren her. Vi skal høre 6 indledere efter de første 2. Så holder vi en lille pause, og derefter går vi videre til de 4 sidste. Jeg skynder mig derfor nu at præsentere dagens første taler. Det er en meget klog og belæst mand ved navn Kasper Støvring, hvis indviklede tanker man fra tid til anden kan læse i aviserne. Kasper Støvring er utvivlsomt en intellektuel af første klasse, men det er nu ikke det, han er mest berømt for. Derimod har han for nogen tid siden været i diskussion med Katrine Winkelholm. Det var vist noget med, hvad var det for noget? Universelle værdier mod nationen. Og til manges forbavselse og beundring påstod Kasper bagefter, at det var ham, der havde vundet. En sådan sejr er der ikke mange, der kan påberåbe sig. Katrine mente ganske vist, at det var hende, der havde fået overtaget, men det lød Støvring sig ikke afficere af. Jeg er ikke helt klar over, hvad Kasper har tænkt sig at snakke om, men han taler altid meget om sammenhængskraften, så jeg er sikker på, at hans tale hænger godt sammen. Skal vi byde velkommen til den uforfærdede kæmpe Kasper Støvring? Tak. Jamen, tak for det. Tak for invitationen, og tak for ordene. Om det er pæne ord, det ved jeg ikke, men jeg beder da i hvert fald mærke i, at jeg var meget intellektuel og meget klog. At jeg så har sagt, at jeg har vundet en diskussion med Katrine, det ved jeg nu ikke, om jeg har sagt. Jeg ved i hvert fald, at Katrine ikke har sagt det. Men du sagde, at Katrine faktisk mente, hun havde vundet vores diskussion. Nå, for hyggens og fredens skyld, så vil jeg ikke tale om universalisme og relativisme, fordi det er jo den diskussion, som jeg havde med Katrine. Og det er sådan en slags diskussion, man har internt i den konservative lejr. Og jeg tolker det meget opbyggeligt på den måde, at det er en diskussion, man kan have, når vi ikke længere har nogle modstandere, som er interessante nok at snakke med, altså modstandere blandt kulturradikaler på venstrefløjen osv. Så begynder vi at diskutere indbyrdes, så jeg er altså meget gode venner med Katrine. Det er jeg stadigvæk, og det har jeg altid været, og det skal jeg nok blive ved med at være. Men det er ikke den diskussion, det skal handle om for mit vedkommende i dag. Det skal derimod handle om min seneste bog, som vist også er det opdrag, jeg har fået i dag, nemlig at tale om min bog, Fortællingen om fredens Europa, hvordan EU skaber ufred, og hvordan nationalstaterne sikrer freden.
Fordi hele mit, i hvert fald de seneste bøger, jeg har skrevet, handler faktisk om et forsvar for det nationale, forsvar for kultur, forsvar for homogenitet som noget afgørende, hvis vi vil bevare sammenhængskraft og fred og stabilitet og den slags. Så det er også det, jeg havde sat mig for med min lille bog om EU, som jeg desværre ikke har lige her, men jeg har nogle eksemplarer nede i bilen, hvis der er nogen, der vil købe et eksemplar bagefter. Den koster kun 100 kroner. Så det er I velkommen til at købe, jeg skal nok signere den også. Men EU er jo utrolig aktuelt, netop fordi vi har haft det her Europaparlamentsvalg. Den er også min bog aktuel i den forstand, at min umiddelbare anledning til at skrive bogen var, at EU havde fået den fineste fredspris, man overhovedet kan få, nemlig Nobels fredspris. Jeg ved ikke, hvor fin jeg synes prisen er, men i hvert fald sådan i almindelig tale går det for at være en meget fin pris. Altså en pris, man fik, EU fik, fordi man mente, at EU havde skabt fred i efterkrigstiden. Det mener jeg faktisk ikke er rigtigt. Jeg mener tværtimod, at det er grundlæggelsen af det, jeg kalder kulturelt homogene nationalstater, som er det, der har skabt stabilitet og fred i efterkrigstiden. Så min bog var faktisk et forsøg på at korrigere den her myte, den her fortælling om fredens EU. Og det var faktisk også meningen, den skulle udkomme på årsdagen for tildelingen af den her fredspris til EU. Men bogen blev så desværre lidt forsinket, så den kom først her i slutningen af januar. EU er jo også interessant stadigvæk, fordi man nu snakker meget om, hvem der skal være formand for kommissionen. Og ham, der ser ud til at blive formand, er Jean-Claude Juncker, som er en utrolig mærkelig type. Lidt væk fra mig. Okay. Sådan her. Er det bedre? Så skrætter jeg ikke så meget. Juncker går for at være en af de mest EU-begejstrede, og en af de sjæle, som arbejder allermest ihærdigt for at grundlægge Europas forenede stater. Altså alt det, som jeg mener, vi skal bevæge os væk fra. Jeg skriver også ganske lidt om Juncker om i min bog, og citerer ham blandt andet for følgende. Og det her, det er altså citat af Jean-Claude Juncker. Og den siger noget om den foretrukne arbejdsmetode, som gør sig gældende i EU-systemet. Han har sagt følgende. Først beslutter vi noget, så stiller vi det ind i et rum og venter og ser, hvad der sker. Hvis der ikke kommer skrig og opstandelse, fordi de fleste slet ikke forstår, hvad det var, vi besluttede, så fortsætter vi skridt for skridt, indtil der ikke længere er nogen vej tilbage. Citat slut. Og så siger jeg bare velbekomme. Fordi det er da ord, man ikke kan tage fejl af. Til min bog er en debatbog, hvor jeg ønskede at tage fat i noget af det mest grundlæggende ved EU-systemet, nemlig det her argument, som man altid hører bliver fremført gang på gang. Når EU-fortalerne diskuterer med EU-kritikerne, så kan de måske give EU-kritikerne ret på en lang række punkter, men de vender altid tilbage med det, jeg kalder det endegyldige argument, nemlig argumentet om, at hvis vi ikke havde EU, så vil vi have krige, vi vil have borgerkrige, etniske udrensninger osv. Vi vil kort sagt være tilbage til situationen, som vi havde i mellemkrigstiden og under 2. verdenskrig. Altså en aggressiv nationalisme, som man altså blandt EU-fortalerne hævder, at man har fået gjort op med, i og med at man har fået grundlagt EU-systemet. Det er det sidste endegyldige argument, som EU-fortalerne altid griber til, og derfor synes jeg faktisk, det er jo vigtigt at prøve at tage fat i det her argument og kritisere det og spørge, jamen, er det virkelig sådan? Er det virkelig sådan, at det er EU, der sikrer freden, og nationalstaterne, som skaber ufred? Og det mener jeg jo ikke, det er. Jeg mener faktisk, det forholder sig fuldstændig omvendt, nemlig at det er nationalstaterne, der skaber fred, og EU, der risikerer at ødelægge den her fred og stabilitet. Min pointe er, at hvis man får kulturelt homogene nationalstater, jeg skal nok vende tilbage til om et øjeblik, hvad jeg forstår ved den her type nationalstater, så vil man kunne skabe fred indad til ved at
fremme en meget høj grad af sammenhængskraft mellem borgerne, men man vil også kunne skabe fred udad til, fordi at man får opløst de grænsestridigheder og de problemer med mindretalsdominerede områder, der søger løsrivelse. Så der er altså efter min mening gode grunde til, at man fastholder de her nationalstater og sørger for, at der er en høj grad af homogenitet internt i de her stater. I indledningen af min bog, så analyserer jeg nogle af de her taler i forbindelse med tildelingen af fredsprisen. Det var sådan, at Torbjørn Jagland, som var formand for Nobelpriskommissionen, holdt en motiveringstale, men både Barroso, kommissionsformand Barroso og præsident van Rompuy holdt også to takketaler, som jeg går i flæsket på i min bog. Og karakteristisk for det her, for de her taler, det var en høj grad af idealisme, som gennemsyrer det her EU-projekt. Nemlig tanken om, at man med EU, så kan man altså skabe fred. Ikke bare i Europa, men på verdensplan, fordi det skal ikke standse, det her projekt skal ikke standse i Europa. Man vil så at sige gerne eksportere det til resten af verden. Der er også en høj grad af utopisme forbundet med EU-projektet. Altså man forestiller sig, at man en gang for alle kan opløse den her skelnen mellem dem og os. Altså opløse den sondring, der er mellem folk og folkeslagene, sådan at vi til sidst tilhører et stort verdensfællesskab, verdensborgerskab, som hylder de samme liberale værdier. Der er en høj grad af universalisme i projektet. Altså EU skal ikke bygge på noget partikulært, noget særligt europæisk, en særlig kultur. Nej, EU skal bygge på menneskerettighederne, som jo altså per definition er universelle. Det vil sige, at der ikke er nogen identitet forbundet med det her EU-projekt. Og så er der også endelig en meget stærk kritik af nationalstaterne, fordi nationalstaterne jo altså bliver set som aggressive og krigeriske, og der er en høj grad af moralisme, som jo altså hænger sammen med det her, den her idé om, at nationalstaterne har det med at skære ud i aggressioner, krige, etniske udrensninger osv. Når jeg mener, at nationalstaten er vigtig at bevare, så er det jo fordi, at nationalstaten sikrer den her høje grad af sammenhængskraft, som er noget, jeg har skrevet om i en bog, jeg udgav i 2010, hvor jeg taler om, at det, der er vigtigt for en nationalstat, det er jo præcis, at det ligger nærmest i definitionen, det er, at den bygger på en stat. Det vil sige på et folk med en fælles kultur. Og det vil altså sige et fælles sprog, fælles traditioner, en fælles historie, en fælles religion, fælles normer, værdier osv. Og så selvfølgelig også en fælles tilknytning til et bestemt territorium, altså det, man kan kalde sit hjemland. Når man har den her form for homogenitet, den her form, den her fælles kultur, ja, så har borgerne også en tendens til at have en høj grad af loyalitet over for hinanden. De føler simpelthen en medborgerlig ånd, netop fordi der er følelser med i projektet, med i nationen. Nationen er jo defineret ved et følelsesfællesskab, først og fremmest, hvor vi kan identificere os med hinanden. Det står i modsætning til en anden form for, skal vi sige, integrationsmodel, som man kan kalde forfatningspatriotisme, som er blevet meget populær i de senere år. Blandt andet er den fremført af Jürgen Habermas, en kendt tysk venstreorienteret intellektuel, som har sagt, at nu lever vi altså en multikulturel tidsalder i multikulturelle stater, derfor kan det ikke længere være den fælles kultur, der binder mennesker sammen. Det skal tværtimod være forfatningen og dens abstrakte principper, dens fine demokratiske principper. Det er det, som man skal bekende sig til. Så forestiller man sig altså, at man bliver forenet gennem den her bekendelse til nogle abstrakte principper. Det mener jeg er et alt for svagt bindemiddel, som i bund og grund ikke kan holde sammen på mennesker, og som i bund og grund også er en form for patriotisme, som bekræfter multikulturalismen. Og multikulturalismen ser jeg bestemt ikke som garant for nogen form for sammenhængskraft. Tværtimod, multikulturalisme medfører opsplitning, parallelt
samfund, mistillid, fjendtlighed osv. Så en homogen kultur er altså det, der er løsningen, sådan som jeg ser det, og det, som en nationalstat jo altså falder tilbage på, hvis den er levedygtig, hvis den er homogen. Det, der ydermere er fordelen ved en nationalstat, det er jo også, at vi direkte har valgt vores ledere, vores magthavere, vores politikere, og kan afsætte dem igen ved frie valg. At der er en form for bottom-up identifikation med staten. Altså, vi opfatter staten som vores stat, præget af vores værdier, som tager vare om vores særlige, vores partikulære kultur. Det fremmer en høj grad af villighed blandt borgerne til at identificere sig med de institutioner, de lever under. Fremmer en høj grad af villighed blandt borgerne til at gøre deres pligt over for deres medborgere osv. osv. Altså tillidsspørgsmålet her er utrolig vigtigt, og det er det, som en nationalstat faktisk langt hen ad vejen sikrer. EU's ulemper er jo så lige præcis det modsatte, nemlig at det er et udemokratisk, et bureaukratisk, et elitært og centraliseret projekt, uden nogen som helst form for folkelig opbakning. Man mangler simpelthen den her fælles kultur. EU-projektet er faktisk et meget eksemplarisk udtryk for det, jeg vil kalde forfatningspatriotisme. Altså det her med, at man ikke har en fælles før politisk kultur, man har til fælles, men derimod kun nogle rene, abstrakte principper, som man regner med, kan binde befolkningerne sammen. Det mener jeg netop ikke, at man kan, og jeg mener også, den manglende legitimitet blandt bag EU-projektet er et vidnesbyrd om det her, om det her manglende folk, kunne man sige. Ydermere er der ikke nogen ansvarlighed i det her EU-projekt, fordi magthaverne ikke står direkte til regnskab for folket. De vigtigste organer er jo udemokratiske organer som kommissionen og ikke mindst EU-domstolen. Der er masser af fejl i budgetterne, men der er ikke rigtig nogen, der kan kontrollere dem. Der mangler simpelthen en fælles offentlighed, en fælles kritisk offentlighed, hvor man jo altså kan kontrollere, hvad magthaverne laver. Alene sprogforskellen i Europa forhindrer den her fælles europæiske offentlighed. Og de få eksperter, som har indsigt i EU-systemet, har ofte ikke nogen interesse i at afdække, hvad der foregår i systemet. Tag bare den hjemlige Marlene Wind som et eksempel på en ekspert, som absolut ikke er kritisk over for EU-systemet, selvom hun vel nok er den mest kompetente ekspert på området. Jeg mener, at der er meget lav grad af legitimitet, fordi der jo faktisk ikke foregår reelle folkeafstemninger. I hvert fald, når man forsøger at etablere folkeafstemninger, så vender folk som regel tommelfingeren ned, så derfor undgår man de her folkeafstemninger blandt Europas befolkninger. Jeg mener, det er et problem, at de traktater, man bygger på, er fuldstændig uforståelige for menigmand, hvis ikke direkte vildledende for befolkningen. Og så endelig så er EU-problemet også, og det her det bliver jo bare sådan en punktform, jeg nævner, så er problemet med EU-projektet, at det ikke har nogen identitet. Der er simpelthen en stor modvilje imod at fundere projektet i noget særskilt europæisk. Altså en europæisk kultur. Tag bare for eksempel, hvordan man ikke vil have kristendommen indskrevet i forfatningen. Når man ikke har nogen identitet, så har man også vanskeligt ved at fastsætte sine egne grænser. For hvem er vi i modsætning til dem? Det får vi jo ikke noget svar på, når det er alene abstrakte principper og rettigheder, der binder systemet sammen. Når der ikke er nogen grænser, ja, så er det, vi får de her endeløse diskussioner om Tyrkiet nu engang skal være en del af EU. Og det er der faktisk mange fortalere for blandt EU-fortalerne, at Tyrkiet skal være en del af EU. Og jeg kan i princippet heller ikke se nogen forhindring for det, fordi EU netop ikke har nogen særskilt europæisk identitet. Jeg mener jo, det ville være en katastrofe, hvis Tyrkiet blev en del af EU, men det er altså ikke en tanke, som præger de her eurokrater i særlig høj grad. Så jeg mener jo, at med EU-projektet, der får vi en form for
skal vi sige, tilbagevenden til de tilstande, som vi havde tidligere i det 20. århundrede, første del af det 20. århundrede i Europa, som var domineret af imperier. For jeg mener faktisk, at EU bedst kan lignes med et imperium, altså et centraliseret system, som skal regere over et kludetæppe af etniske og kulturelle grupper i Europa. Og vi ved også fra imperier, at de er svangre med konflikt. Imperier er jo defineret ved at være multikulturelle stater. Og det, man havde i starten af det 20. århundrede, var jo netop et kludetæppe af etniske og kulturelle grupper, som så at sige ikke kunne komme fri af hinanden, og dermed også gav det gnisten til de mange borgerkrige, etniske udrensninger, fordrivelser, deportationer, chauvinisme osv. osv., som har fyldt store dele af europæisk historie, frem til grundlæggelsen af de homogene nationalstater, altså frem til og med, at nationalstatsprojektet mere eller mindre lykkedes i Europa. Og de steder, det ikke lykkedes, det var for eksempel eks-Jugoslavien, men der taler historien jo altså for sig selv. Det var et land, som blev hærget af borgerkrige, fordi det var i eminent grad jo altså bare et multikulturelt sammensurium, en multikulturel statsdannelse. Så lykkedes det her delingsprojekt, nationalstatsprojektet, i langt højere grad fredeligt i Tjekkoslovakiet, hvor man fik en fredelig deling mellem tjekker og slovakker. Det lykkedes også alle andre steder, bortset fra Belgien, som er endnu er et uforløst projekt, hvor man netop også har etniske og kulturelle grupper, som ikke kan enes om ret meget. Og så ser vi jo også problemer i for eksempel Spanien med katalanerne og baskerne, som ønsker at løsrive sig. Så selvfølgelig Italien kan man også diskutere, om det er et homogent stat. Men pointen er bare, at nationalstatsprojektet lykkedes i så høj en grad, at vi har fået freden og stabiliteten, selvom der altså gik en meget voldsom proces forud for. Jeg mener, det er meget farligt at begynde at eksperimentere med multikulturalismen, altså med multikulturelle statsdannelser, fordi at nationalstatprojektet er et af de stærkeste projekter overhovedet i moderniteten. Altså nationaliseringsprojektet er udtryk for nogle meget, meget stærke menneskelige drivkræfter, som på et eller andet tidspunkt vil slå igennem, hvis man ikke lytter til dem, hvis man ikke giver dem, skal vi sige, opbyggelige måder at kanalisere sig ud på. Og det vil altså sige ved at tildele en nation sin egen stat, for det er det, et folk ønsker, det er det, et folk altid har ønsket i moderniteten, netop at have autonomi, have selvbestemmelse, have områder uden mindretalsdominerede kulturer, hvor man kan bestemme selv. Så der mener jeg, at vi er på vej hen i dag med et nyt imperium, med EU som et nyt imperium, og det ser jeg nogle meget farlige tegn, som går på, at vi får opstande ikke kun imod den centrale EU-myndighed, men også opstande, eller i hvert fald fjendtligheder, mellem de enkelte nationer inden for Europa. Tænk bare på, hvordan krisen jo netop ikke har samlet nationerne, men tværtimod skærpet mistilliden, fjendtligheden mellem de forskellige nationer. Tyskland og Grækenland er jo et godt eksempel på det her projekt. Så det mener jeg, vi skal passe meget på, så vi ikke får en ny omgang etnisk udrensning i Europa. Og så er det selvfølgelig også afgørende, at nationalstaterne bevarer suverænitet, sådan at de selv kan regulere deres befolkningssammensætning, altså selv har myndighed over udlændingepolitik, som jo som bekendt er undermineret af EU-domstolen. Metockdommen viste jo med al tydelighed, at nationalstaterne faktisk ikke har den suverænitet til at regulere sin egen udlændingepolitik. Og det vil jo selvfølgelig bare sætte ekstra gang i hele den her proces med parallelsamfund og fjendtligheder og borgerkrigslignende tilstande i Europa. Og det er jo noget, som EU mildest talt ikke afhjælper, men tværtimod jo altså gøder grunden for. Det sidste, jeg vil sige, det er, at et af de største problemer, det er netop, altså med EU-projektet, er netop det her med domstolen. Fordi EU-projektet er ikke et folkeligt demokratisk projekt, men et udtryk for det, jeg kalder domstolsstyring. Altså hvor man vil have et udemokratisk organ, altså have en domstol, som i kraft af sin aktivisme
og sin dynamiske fortolkningspraksis fortolker de oprindelige traktater derhen, at Europas forenede stater skal blive endemålet og dermed også afviklingen af Europas suveræne nationalstater. Så vi har med EU-domstolen altså at gøre med dommere, der agerer politikere uden at have noget som helst demokratisk mandat til at gøre det. Og det ser jeg også som et meget, meget stort problem, for uden altså alle de forrygte domme, som kommer fra EU-domstolen, blandt andet domme, der begrænser ytringsfriheden. Vi har masser af forskellige kendelser også, altså, som præger hele EU-systemet, rammeafgørelser om hate speech og den slags, som har til formål at begrænse det frie ord. Jeg skal ikke komme så meget ind i detaljerne i det, men bare lige henlede opmærksomheden på de her overordnede problemer, som er med den her type domstolsstyring. Hvad gør vi så fremover? Ja, det er jo et såkaldt godt spørgsmål. Det vigtige er i hvert fald, at vi får rullet EU-projektet tilbage, som jo altså fra starten har haft som formål at grundlægge Europas forenede stater. Det kan man læse allerede fra Jean Monnet og nogle af de tidligste fortaler for EU-projektet. Jeg er jo stor tilhænger af et mellemstatsligt samarbejde mellem nationalstater, et samarbejde primært omkring økonomi. Faktisk mener jeg, at vi vil komme langt, hvis det er sådan, at vi kunne tilbagerulle projektet til tiden før Maastricht, altså tiden før 1992, fordi der ser jeg faktisk nogle meget gode ting, man kan holde fast i, fordi det er jo vigtigt at holde fast i, at der er noget, der hedder Europa. Det er vigtigt at holde fast i, at der faktisk er en fælles europæisk kulturarv, der forener os som europæere. Og det er vigtigt, at nationalstaterne har fora, hvor de kan mødes og diskutere og forhandle osv. osv. Men det skal altså ikke ske med i kraft af at betale den enorme pris, som det er at afvikle suverænitet. Og så skal man jo selvfølgelig også have en særlig idé om, hvad EU overhovedet er for noget, udover at være et multikulturelt, universalistisk fredsprojekt. Så gerne selvfølgelig mere grænsekontrol, grænsekontrollen tilbage, myndigheden over politik, udlændingepolitik som noget afgørende. Måske kunne man forestille sig en lang række forbehold, man også kunne få ind i projektet, i hvert fald som i form af en eller anden form for arbejdsproces, som jo altså har nogle forbehold på udlændingeområdet, socialpolitik, finanspolitik, og så videre og så videre. Men altså tilbagerulning af projektet, så man får et mellemstatsligt projekt fokuseret omkring et frihandelsområde. Ja. Jeg tror jeg vil holde her. Jeg ved ikke om altså er der mening der skal være spørgsmål eller tager vi det bare det i en snak bagefter? Nej. Ikke spørgsmål. Først bagefter. Nå, okay, men der er en lang talerække, så jeg vil være, for en gang skyld være beskeden og ydmyg og takke for opmærksomheden og give ordet videre. Tak.